Rundt om i København ser man utallige grå og triste beboelseshus. Facaderne er, som mange andre steder, måske lidt fordømte, men dog ikke værre end gennemsnittet. Bag de lidt uvenlige facader kan man finde gode, pæne familier, der gerne vil gøre det så godt som muligt for deres børn. Lad os besøge en tilfældig familie. Lad os for eksempel gå ind her. Familien Petersen har alt for trange rammer til far, mor og 3 børn. Har rent og pænt, men hvor skal alle de ting, man efterhånden samler sig anbringes, har hverken rum eller skabsplads. Hvad der gælder for det eneste soverum, gælder også for hygiejnens centrum, vaske- og WC-rummet. Alle disse ting er man nødt til at opbevare her. Der er ikke plads andre steder. Stakkels husmor, der hver dag skal holde ikke alene rent, men ryddeligt. Køkkenet er den største arbejdsplads, vi har, og der er noget om snakken, når der tales om bedre køkkener. Det er et slid at holde rent i sådan et køkken. Tusinder af husmødre har det ikke bedre, men er det nogen undskyldning? Det er nødvendigt med en skraldespand, men det er ikke nogen lækker ting at have i et køkken. Køkkentrappen er stejl og smal. Det gælder om at passe på, for man kan nemt falde og slå sig. Og ser dejligt ud, ikke sandt? Det er også børnenes eneste legeplads. Så er der altså gaden med den farlige trafik. Samfundet gør dog sit yderste for at dække behov. Formanden for den lokale andelsboligforening åbner debatten om igangsættelse af nyt byggeri. Tegningerne forelægges, og arkitekten redegør for hovedideen. Har tale om utraditionelt boligbyggeri, en helt anden byggemåde, end vi er vant til. Sådan bygges husene op, der anvendes så store elementer, at det er nødvendigt at bruge kran for at bringe dem på plads. De grovere arbejder udføres af ufaglært arbejdskraft, men et er, hvordan husene bygges, et andet og væsentligere er, hvordan man bor i dem. Forneden er der en stor stue på 28 kvadratmeter, har udgang til terrassen, et skab med plads til liggestole og udemøbler. Vindfang til sparevarme. Ved siden af vindfanget er der plads til cykler og barnevogn, så er der forstue, et rummeligt køkken, og desuden et rum, hvor der kan vaskes, spritte sko og hvor vasketøjet kan opbevares. En ny udformning af det gammelkendte brygger. Her er opgang til første sal. Ovenpå er der et stort forældresoveværelse, et stort børneværelse, nok et børneværelse, hobbyrum og et pragtfuldt badeværelse. Der er beregnet rigelig plads til indbyggede skabe, og en tøjluftningsaltan mangler heller ikke, har albuerum til alle sider. Det er vist nødvendigt at anskueliggøre husenes konstruktionsplan. De er bygget over et modulsystem på 60 cm. Det er de tynde streger. Alle husene er bygget over dette system. Her har vi modulsystemet på første sal. Det har ikke mindst relation til etageadskillelserne, som er store plader. Dem får de senere at se. De har 2 gange modulbredden, altså 120 cm bredde. Tegningen giver et indtryk af, hvordan et tværsnit af huset ser ud. For at undgå de sure kælderrum er husene flyttet helt oven på jorden. Etagehøjden er 250 cm i stuen. I øverste etage, hvor der er soverum, er der 220 cm til loftet. I det hele huset selvfølgelig er formet ud fra streng økonomisk opfattelse. Stilen viser de enkelte små elementer, som anvendes til bygningen. Og så tager vi fat. Til facadeelementerne anvendes lekaklinker til betonblandingen. Herved opnås den fordel, at betonen bliver varmeisolerende og alligevel stærkt nok til at bære husene. Det kræver kyndighed og rutine for den ufaglærte arbejdskraft at udføre elementerne på rette måde. Elementerne støbes i specielle forme, der har stålforsider og kanter. De kan skilles ad. Elementerne har yderst et 3 cm tykt vejr- og vandbeskyttende lag af tæt beton. For at aflede eventuelt kondensvand, der kan danne de ydervæggen fra den fugtige luft, som forekommer i et hvert beboelsesrum, og som stammer blandt andet fra åndensejdet, indlægges nogle rør umiddelbart bag det yderste betonlag. Først når disse rør er lagt på plads, kan lægge af beton fyldes i. Dette lag er 20 cm tykt og er altså varmeisolerende og bærende. Fyldningen sker i 2 omgange. En væsentlig ting ved disse elementer er, at betonen skal vibreres, det vil sige rystes sammen, så den bliver tæt, og på forsidens vedkommende glat.
Et element er støbt, og ventilationskanalerne dannet. Rørene kan trækkes ud, og elementerne går til afhærdning i ca. 40 graders fugtig varme. Det fremskynder cementens afbinding og modvirker dannelse af svinrevner. Sådan ser et normalt element ud med den tætte forside og ventilationskanaler i bunden. Her er et specialelement med afsætning til friskluftventil. Pilen peger på de bjælker, som dækker over døre og vindueshuller, og samtidig danner underlag for etageadskillelsen. Sådan ser en bjælke ud. Bagsiden er forstærket med en særlig armering. Forsiden er som de øvrige facadeelementer. Fremstilling af bjælker foregår præcis på samme måde som fremstilling af små elementer, så vi nøjes med at tage den færdige bjælke fra formen og lægge den på lager. Her er tegningen fra før. Denne gang viser pilen en etageplade. Etagepladen ligner en stor flad bakke, som vender på hovedet. I snittet nederst til højre kan de se, at selve betonbunden i bakken er meget tynd. Det er kanterne, der holder sammen på bakken. Kantbjælkerne er det egentlige bærende led i etageadskillelserne. De er ført hele pladen rundt og virker også afstigende. Etagepladerne støbes i store træforme beklædt med stålplader. Armeringen lægges på plads. Sideforskallingen sættes på. Endeforskallingen anbringes. Etagepladerne i altansiden rager ud over ydermuren og danner altanbund. Her armeres den. Så er formen klar til at fyldes med beton. Pladerne vibreres med stavvibrator. Oversiden rettes af. Den skal være glat og plan. Efter 2 til 3 dages forløb er betonen tilstrækkeligt stærk til at de svære lukkebeslag kan løsnes. Den lille transportkran tager fat i de indstøbte monteringskroge, og så er pladen på vej til lageret. Pladerne skal lægges til afhærdning, inden de kan benyttes på bygningen. Så er vi færdige med de mange elementer til byggeriet, men på selve den grund, hvor husene skal opføres, skal der udføres en række operationer. De enkelte huse afsættes i marken. Traktoren med skræber skræller muldlaget af. Derefter kan renderne på fundamenterne graves på ganske normal måde. På denne tegning er renderne færdige til at fyldes med beton. Læg mærke til husets enkle udformning. Fundamenterne støbes direkte mod jorden. Soklerne støbes i forskalling, beklædt med hårde masonitplader. Overfladen bliver derfor glat og pæn og skal ikke pudses. Normalt opstilles talstammer efter en opmåling på byggepladsen med tommestok, men det er ikke nøjagtigt nok her. Hvor man anvender færdigfabrikerede dele, kan unøjagtigheder ikke tolereres. Med dette lidt Storm P-agtige instrument sikrer vi os, at faldstammer afsættes præcis i det vandrette og lodrette plan. Røret sættes på plads. Langs husenes indgangssider lægges alle de vandførende ledninger. Der isoleres med løse lekaklinker. Efter at der af hensyn til isoleringen er lagt et 20 cm tykt slærkelag på den udgravede jord, kan det 10 cm tykke betongulv støbes og afrettes. Hovedskillerum og de 3 tværskillerum, som danner lejlighedsskæld, støbes på stedet af uarmeret beton i henholdsvis 12 og 18 cm tykkelse. Forskallingen udføres som standardformklasser. Den ene er stillet op her. Elektrikeren må anbringe sine rør og ledninger, inden den anden side i forskallingen stilles op. Forskallingen lukkes.
Den samles med bolde og møtrikker. Her er en tegning af den færdige forskalling. Efter udstøbningen løsnes formkasserne forsigtigt, så de ikke ramponeres. De renses og er så klar til næste støbeproces. Væggene er støbt, det langsgående skillerum danner ryggrad, de tværgående danner ribben, husets skelet er færdigt. Opklodsningskiler leveres på samlebånd. De skal bruges, når de små elementer, der danner ydervæg, skal stilles op. Her viser vi et sådan element. Ved hjælp af en almindelig sækkevogn stiller vi elementerne i første skifte på plads. Et specialelement med bæring til vinduesplade opstilles på samme måde. De lodrette buer fyldes med lekabeton, så elementerne låses sammen. Omkring husets skelet er første skifte af de små elementer stillet op. Andet skifte sættes let på plads med denne løfteanordning. Døråbninger og vinduesåbninger ses tydeligt. Husker de den bjælke, vi omtalte under elementfremstillingen? Den har en særlig fald til etagepladerne. Bjælken anbringes oven for andet element. Det er nemt at løfte en vinduesbjælke eller en facadebjælke på plads på denne måde. Buerne imellem elementerne udlægges med fed bastartmørtel. I de vandrette buer anbringes en varmeisolerende snor, som dækkes af mørtelbuen. Vi jævner af. Kilerne anbringes. Og så sænkes elementet på plads. Ydervæggen er nu bundet sammen i længderetningen. Vinduesbjælkerne er lagt op. Husets skelet er omgivet af yderelementerne helt op til etagehøjden. Så kan etagepladerne lægges på. Sådan ser de ud. De hentes fra lageret. Kranen løfter pladen op på bygningen. Den sænkes ned og anbringes. Omkring trappen anvendes specialplader. Det er nemt at dirigere en specialplade hen, hvor den hører til. Der arbejdes med megen omhu, og præcision er en nødvendighed. Hullerne i etagepladerne er nøjagtigt afsat. Ved dette byggeri er der ikke noget med at hugge hul i bjælkelag for at få rør på plads. I løbet af 2 timer lægges etageadskillelserne op på en hel blok. Det er kun en bagatel at opstille faldrørene. De samles på jorden. Det kan lade sig gøre, fordi alle installationer er ens. Juletræet anbringes. Ovenfra sættes gulvafløbet på plads i juletræet, der er holdt fast af etageadskillelsen. Nederste etage er færdig, og vi skal nu igennem samme proces på øverste etage. Støbekasserne, det vil sige forskallingen, flyttes op på etagepladerne. Forskallingen på første sal er stillet op. De uarmerede betonvægge er støbt. Og sådan ser de færdige betonvægge ud på første sal.
Første skifte opstillet. Andet skifte er anbragt. Facadebjælkerne er på plads. Gitterspærene, der alle er ens, fremstilles af træ. De er ganske spinkle og samles på byggepladsen. Spærene sømmes sammen over spærskabelonen, der benyttes til alle husene. 3 til 5 spær ad gangen svinges forsigtigt op på huset. Alle spærene er rejst. Og så er der rejsegildet. Traktementet er i orden. Boligministeriet har fulgt dette utraditionelle byggeri med levende interesse. Pressen har skrevet om. Petersen læser dagens avis og ser straks omtalen af det nye byggeri. Både han og konen er enige om, at det er der, de vil ud og bo. De opsøger omgående boligforeningens forretningsfører for at sikre sig et hus. Det vigtigste er huslejekontrakten. Når den er i orden, kan flyttemanden bestille. Og så flyttes der for fuld kraft. På vej til det nye hjem. Engstrand Allé. Man bliver fuldt velkommen. Legepladsen inspiceres. Det er spændende med alt det nye. Endelig har familien Petersen fået opfyldt deres højeste ønske. Et hjem, hvor der er lys og luft og plads til at røre sig. Denne film viser ikke et færdigt byggesystem, men en konkret løsning for et bestemt byggeri. Gør rede for principper og retningslinjer, som viser fremad mod et mål, som kan karakteriseres som byggeriets industrialisering. For at nå dette mål er det nødvendigt at overholde 2 hovedregler: planudformningens enkelhed og nøjagtighed i elementfremstillingen. Derved skabes grundlaget for en nedbringelse af byggeudgifterne og en nedsættelse af byggetiden. Dette kræver et grundigt forarbejde, som tager tid, og det kræver et nøje samarbejde mellem alle parter i byggeriet.